skal være fandme spændende. Ja, helt vildt. Helt vildt spændende. Ja, og flot. Det er det bedste teaterstykke, jeg har set. Jeg plejer normalt ikke at gå i teateret, fordi jeg falder i søvn. Jeg synes, det var rigtig godt. Det synes jeg. Hvad var bedst? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det hele var rigtig godt. Der var masser af fest og farver, og det synes jeg, det er det, der hører til, når man skal være inde og se teater. Så skal der være gang i det. Det må man sige, det gjorde de. Det var meget kraftfuldt, synes jeg. Fordi at det var både sådan meget rørende og meget glad på samme tid. Der var mange følelser, man skulle igennem i løbet af de her timer. Så fantastisk. Hvad synes du om musikken? Jamen nu er det jo ikke lige, nu er jeg jo meget til opera, så det var jo i den helt anden ende af skalaen end hvad, men altså man bliver da revet med. Det kan man da ikke undgå.